Åreknuder er blot en af manifestationerne af kronisk venøs sygdom. Hej, jeg hedder Dr. Stojan Bogorjev, og jeg er specialiseret i minimalinvasive behandlinger af åreknuder. I dag er jeg her på invitation fra Ina Essentials for at besvare nogle af de mest stillede spørgsmål og bekymringer omkring behandling af åreknuder. Nu hvor sommeren nærmer sig, spørger mange, hvad man kan gøre i de varme måneder for at lindre symptomerne. Først og fremmest anbefaler jeg, at man tilbringer mere tid i vandet end på land, når man er ved stranden, især om sommeren. Vandets hydrostatiske tryk hjælper med at føre blodet op mod hjertet og fremmer dermed en sund venecirkulation. Vener bryder sig generelt ikke om varme. De trives bedre i køligere omgivelser. Da vandtemperaturen som regel er lavere end lufttemperaturen, føles benene automatisk mere behagelige, når du opholder dig i vandet. Svømning er måske den mest effektive træningsform, når det gælder både behandling og forebyggelse af åreknuder. Det er også vigtigt ikke at undervurdere vigtigheden af at bruge en god fugtighedscreme, især i sommerperioden. Langvarig sol og varme kan udtørre huden, hvilket kan forværre følelsen af tunge og trætte ben. Jeg anbefaler at bruge Remoritz for at mindske denne følelse, da det netop er produktets primære formål. Hvis du lider af venøs sygdom i stadie C4 til C6, er det ekstra vigtigt at anvende produktet både morgen og aften. Velplejet og fugtet hud er afgørende for at forebygge komplikationer som f.eks. venøse sår.